Med læseadgang til en plandisk kan man se ringe og aktiviteter, som plandiskens administrator har givet adgang til. Når man tilgår plandisken, vil man se den cirkulære opstilling. Ved at holde musen hen over aktiviteterne eller ved at klikke på dem, får man overblik over eventuelle vedhæftede filer, links, labels, beskrivelser og lignende. For at få det bedst mulige overblik kan man filtrere i visningen. Menuen til det findes i venstre side af skærmen, og inde i plandisk kan man filtrere visningen på 3 niveauer. Der er ringniveau, aktivitetsniveau og via labels. Ringene vil typisk repræsentere en afdeling eller et projekt. Ved at holde musen over en ring i menuen, ser man et ikon, der forestiller et øje. Ved at klikke på det, kan man skjule eller vise den pågældende ring. Aktiviteterne vil typisk være kategoriseret i farver, hvor hver farve repræsenterer en bestemt type aktivitet. Brug igen det lille ikon til at vise eller skjule de aktiviteter, der er relevante for dig. Labels er små etiketter, som kan sættes på aktiviteterne. De bruges typisk til at markere status på aktiviteten eller hvem den ansvarlige medarbejder er. En aktivitet kan godt have flere labels. Her kan du også bruge det lille ikon til enten at vise eller skjule de aktiviteter, du ønsker at se. Hvis man vil se nærmere på en specifik måned ad gangen, kan man få planerne herfra vist i højre side af skærmen. Ved at holde musen over en måned, kan man klikke på Vis agenda, så dukker der en liste op med månedens aktiviteter op i højre side af skærmen. Den lille farvede bjælke i aktivitetens venstre side viser, hvilken ring den hører til i. Vil man springe i tid, gørs det ved hjælp af pilene, og filtreringen af visningen foregår stadig ude i venstre side af skærmen. I toppen af listen kan man klikke på Zoom ind måned, og så vil den pågældende måned blive vist som et årshjul. Foretrækker man at se aktiviteterne som en liste frem for det cirkulære overblik, kan man klikke på listevisning. Hver ring og dens aktiviteter vil have en kolonne, og ønsker man at filtrere i visningen her, gørs det på samme måde som i diskvisningen.